Hej og velkommen til. I dag der vil jeg lige vise jer, hvordan man kan tjene en million på at holde heste. Det kræver en investering på ca. 400.000. Det er uden maskiner, men det er selve hesteindhegningen her, og hvad man skal have, foder og hø og halm osv. Men maskinerne, der, altså maskiner man bruger til det, der kan man selvfølgelig bruge forskelligt. Og de skal jo have hø, og de skal have halm, og de skal have havre eller oats, og så skal de have vand. Og så skal de jo rides på hver dag, men der er der jo kommet en mod til, og den koster, det koster 300 per døgn per hest, og man skal have hestene i cirka, eller man skal have dem i 10 dage. Så går de fra at have en værdi på, man køber dem for 5.000, og så kan man sælge dem for 50.000. Og hvis man nu har, jeg har den store her, der har jeg 16 i hver, så 50.000 gange 16, det giver 1,6 millioner. Og det var det, sådan set det, jeg vil vise jer her i dag. Det kan godt være, at jeg spoler lidt i tiden indimellem her, men det er rimelig nemt. Man kan købe sig til det hele. Man kan faktisk næsten starte med det samme, hvis man vil. Og man kan også låne penge, jo. Jeg kan så ikke lige helt huske, om man kan låne 400.000, eller det 500.000, eller meget man kan låne. Men prøv det. Jeg mener, det er 500.000. Vi kan faktisk lige prøve at gå ind og kigge. Vi går lige herind, så ser vi med det samme. Om, vi se, lån, ingenting. Vi prøver lige den her i stedet for. Og så prøver vi lige at se, hvor meget man kan låne. Jeg mener, det er 500.000. Og så kan man faktisk komme i gang. Maskineriet, ja, så skal man lige tjene lidt penge først, og så kan man sætte det i gang. Men man kan selvfølgelig også bare starte med en, jo. Man kan starte med en med 16, så tjener man 800.000. Og man kan låne over 500. Hvor stopper den hen? 600.000 har jeg lånt nu. 625.000 kan man låne. Så bare i gang. Og tjene nogle gyser. Det er rimelig nemt. Hestene, de passer sig selv, og så den der, man der skal ride på den, det er 300. Så det kan ikke, og det er ikke noget snyd i det nogen steder overhovedet. Ja, selvfølgelig man bruger den der mod, men ja, det er jo et eller andet sted ikke snyd. Så det er rimelig nemt at komme til at tjene en farlig masse penge. Nu har jeg altså købt en masse udstyr her, det behøves man ikke. Det er ikke det hele, man behøves. Man kan jo godt nøjes med noget, der er billigere og knap så smart og så videre, så tager det lidt længere tid med tingene, men ja. Så nu skal vi sørge for, vand har de fået der. Nu har jeg to, så nu skal jeg lige holde tungen lige i munden, selvfølgelig. Vi skal have vand her også. Altså man køber en lastbil. Og vand det er jo sådan set gratis, hvis man kører ned i søen og henter det. Hvis der er en sø her nede, der kan se der en, hvis man tager mit kort, så kan I se der en nede i bunden dernede. Så det er bare at gøre det. Og så her, der skal vi have noget havre eller noget oats. Det kan man også købe, hvis man ikke gider at lave det selv. Man kan faktisk købe det hele. Og det skal vi selvfølgelig også lige se. Hvis vi går ind i køb, der. Så kan I se i den her firkantede bred træboks, så er det big bags og oats i big bag, kan man købe. Og så kan man gå tilbage igen, og så kan man nok købe baller, man kan købe straw eller wheat bales og hay bales, altså høballer og halmballer. Og det er bare at købe det, og så får det transporteret derhen selvfølgelig. Og nu skal vi lige bruge traktoren her også, fordi vi skal jo have noget hø hen til de her kære heste, hvor de har fået, ja, stort set alt, hvad de skal have, jo ikke? Så, og jeg har bare transporteret hen her, det behøves man jo ikke at bruge den her autoloader ting her til, men man kan jo bare
starte i de små, så. Men nu vil jeg lige vise, hvordan man virkelig kan lave mange penge med. Den skal være lige lidt mere lige for her. Og det kunne godt være, at jeg skulle have haft en vægtbag på den traktor her. Den gynger lidt i det. Men vi satser på det i går. Så vi lige kører lidt forsigtigt. Og der kan man bare tage de her høballer her hen til fodertruen og så fylde op. Sådan. Og så skal vi selvfølgelig have nogen over til den anden side også. Åh, ja, man kan også få de her med autolog, den der ballegaffel, ballet fork, eller hvad man nu skal kalde den. Men jeg synes, det er jeg kan faktisk bedre lide det her, at man skal arbejde lidt med det, man ikke bare gør det hele auto. Man kan så automatisere fuldstændig alt, hvis man har lyst til det. Men man skal også udfordre sig en lille smule. Det er sådan lidt smag at behage, selvfølgelig. Så kan man så sige, okay, jeg bruger den der mod der til at ride med, for det er også en eller anden form for autofunktion. Så det skal man selvfølgelig gøre op med sig selv, hvad man har lyst til. Nu skal vi lige ind og kigge, hvad vi mangler. Så der trykker vi herover på den der lille ko, og så ser vi her armen og oats, og hey, det kan de godt bruge noget mere. Og så kører vi ned til den anden, og det er sådan set samme historie. Og til for straw har de. Ja, det skal vi også lige have med her. Det kan vi lige. Sådan. Det er fordi, jeg skal blive i traktoren, når man gør det, ellers så sker der ikke noget. Og så kan I se, at den ligger lidt mærkeligt, men det er fordi, jeg smidt to i. Og det kan godt være, det kræver lidt øvelse, at man kan få to smidt dernede i. Jeg har øvet mig en lille smule, og sådan. Men vi sætter lige tiden op. Man skal selvfølgelig sørge for, at de har, hestene har det, hvad de skal bruge. Og der kan man se, at det begynder at hjælpe på det her. Og så kører vi ned til den næste. Det hjælper også her. Og så vil jeg lige prøve at køre, fordi de der med autoridefunktion, det er hver dag kl. 11. Og hvis man kigger herud, så kan man se alle dem herude, der står der 0% ved. Så jeg prøver lige at spole med tiden, og så spoler lige frem til klokken lige før 11. Og så bliver det selvfølgelig mørkt. Ah, nu jeg kommer over 11, så 100%. Så skal vi lige over midnat. Vi ser, den står på fitness level her, den røde streg her, den står på 5%. Og værdien er 3.000 kroner, hvis jeg sælger hesten nu. Og så prøver jeg lige at køre forbi midnat her. Og vi skal lige kigge der. Yes, 15%, og så stiger værdien til 8.000. Så det er ikke tosset. Nu skal jeg selvfølgelig sørge for at fylde alting op. Og så det er selvfølgelig lidt en større sag, kan I godt se. Men jeg viser, hvordan man laver 1 million. Rimelig nemt. Hvis man har lyst til det. Og jeg fylder på og gør ved og gør ved, det behøver I selvfølgelig ikke at se, det har I jo set, hvordan man gør. Hvis I ikke ved, hvordan man passer hestene, så har jeg lavet en video, hvordan man passer sin heste. Så nu vil jeg sørge for at køre frem, så jeg har haft dem i 10 dage, og så kan I så se, når jeg indkasserer 1,6 millioner. Så vi ses om lidt igen. Hej igen, så er vi ved at være der. Nu er det 94%. På de første 16 der og de næste 16 her. Og jeg har fyldt lidt vand efter, ikke ret meget. Der er, kan være, var det 32.000 liter i den her, og der er 5.000 tilbage. Så det er i hvert fald ikke 32.000 liter vand, det er måske 30, ikke engang 30.000 liter vand. Og så har jeg købt halm, jeg har købt 16 halm. Halmballer, og der er 4.000 tilbage der, og der er også, ja, 5.000 tilbage der. Så 16 halmballer, og så er der høballer, og der har jeg også lidt tilbage, der har jeg købt 32,
Der er 10.000 der, og det svarer til 2. Og 2 der også, og så ligger der, hvad er det, 16 stykker, nej, 6 stykker herhenne. Så ja, det er under 32 af dem. Og havre, der har der 30.000 tilbage der snart, eller 28, og hernede er der også det samme. Og der havde jeg 42.000 i hver, så det er ikke ret meget, de skal egentlig skal have. Og nu prøver vi lige at spole her, hen til klokken 11, og så skal vi sælge dem, og så får vi 1,6 millioner. Og så det koster ikke 400.000 at lave det. Se, nu er det 0% reddet, og 100%, og så kører vi lige om på den anden side af midnat, og går ind og kigger, 50.000, og jeg har stadigvæk noget tilbage, kan I se, både vand, hø og halm og havre, og det samme gælder her, så nu skal vi sælge dem, det bliver spændende, nu skal I bare se, og ja, og så skal vi herover, og vi gør lige sådan her, så vi kan få det lidt lys, sådan, så vi kan se noget, og vi skal hen til det her. Så kan man selvfølgelig køre hen med dem selv og spare gebyret for. Men nu skal vi prøve at sælge dem, og så trykker vi her. Åh, der kommer mange penge i min kasse her, mand. Det var de første 800.000. Confirm. Hen til den næste. Og så gør vi det samme igen. Sådan. Så kan vi betale lån tilbage på de 600.000, og det var ikke engang nødvendigt at låne 600.000, kun også med at låne 400. Og så kan du sælge det der for, og så har du 1 million i fortjeneste. Det er fed måde at tjene penge på. Man kan selvfølgelig også gøre det i mindre størrelsesforhold, så prøv det. Se mine andre videoer, og like, og eller unlike og subscribe, hvis I har lyst til det. Smid en kommentar. Vi ses. God fornøjelse. Ha' en god dag.